Yeah.
der med bølgers brus, med sølv og guld på færdigt hus. Det har min mand sagt. Han siger, at det er givet. Han siger, det bliver let at skabe et liv og spise sig net. Vandet kalder, vi er på vej til pæk. Vi når morgen. Fantastisk fest. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kan være der, men jeg er i Holland sammen med Søren Hus og de andre fra CD, som jo faktisk mødte hinanden eller blev dannet tilbage i 93 til Midtbyen Kåre. Men det ved I sikkert alle om. Jeg skal præsentere Titanic, som vi lavede i 96. Jeg var stiv hele tiden. Jeg var en fuld kapelmester på scenen, eller det vil sige, jeg er mest fuld på scenen. Men det der med at feste, det ved vi sikkert alt om, når man er i røgmusikanten. Anyways, det var en fantastisk tid, fantastiske dage vi havde. Og forestillingen blev faktisk ret fed, synes jeg. Men nok om det, Titanic 96. Hjerteligt velkommen til Nyborg Ungdomsskoles rockmusicals 25 års jubilæumsforestilling, Der findes et land. Vi har glædet os sindssygt meget til den her aften, og der er rigtig, rigtig mange mennesker, der har lagt i hundredvis af timer hen over de sidste par måneder for at kunne lave den her forestilling til jer i aften. I would also like to extend a very special welcome to our dear friend Virga, who is here tonight all the way from Lithuania. We are very happy to have you with us tonight, Virga. En lille buket for jer her i aften, bestående af sange og scener og danser igennem... For helvede, Ulrik Svendt, det kan svine, mand! Kraft, det, mand! Læg, hold pænt i os, for helvede! Hej. Helvede! Binder mig alle mulige fag. Kan jeg hjælpe dig? Ja, det er, for jeg hørte, at det her, det er Uja Pilomsen til Rødmyskans gansjov. Ja, det er faktisk scenen. Ved ikke, om du opdager, at der sidder på 100 mennesker herude foran. Så ved venner, så kan jeg sige, at det her det er jo selvfølgelig en god gammel rockmusikalkoryfer. Det er nemlig Big Bunny T. Og det er... Ja. Hvad er det for en kjole, du har fået
mål i dag? Ja, det er jo fordi, jeg får lavet det specielt til lejligheden i aften. Det er jo faktisk mor Jytte Anja, der har cyklen for dig. Det var så lige, de fik så lige et par karton smøger fra Polen hver. Det er jo så fint nok. Jeg synes, det, der sidder sådan en åben bag på det. Jamen, det er jo fandme Ulrik Skrøn, man har jo ikke holdt penge i bukserne. Man har jo røvet den op, man har ødelagt den, den idiot og bund og alt muligt. Ulrik Skrøn, siger du? Jamen, han har jo fandme, han har ødelagt kjolen fra hende. Jeg tror ikke, den passer. Den passer! Den er ikke for lille. Nej, den passer. Helvede, mand! Men som sagt, vi har... Hvad laver du her? Jamen, det er mig, der er verden. Verden? Ja. Ej, det tror jeg kraftigt. Vi prøver her. Hvordan? Det er fordi, det er mig, der har en svede forestilling. Ej, det du tror nok lige, prøv her. Der er kraftigt været flere op i mig, end der har været ind og set i rockmusikalt de sidste 25 år til sammen. Prøv her. Torben Hansen, Nikolaj Hansen og Ulrik Skøt, de har kraftigt været der 30 gange hver aften. Det tror jeg nok på. Og det betyder dig selv, mand. Jeg tror, pisse af med dig. Satan, skal jeg nok høre det her show. Nå, skal vi se. Jamen, så skal vi, for helvede, den lort. For helvede, den bøsrøv. Her er mit liv. Satan! Det havde man ikke sagt, at det var noget af det sjoveste andet, som jeg gjorde i mit liv. Jeg kan tydeligt huske hver eneste aften på skolen, hvor vi legede og hyggede os og fandt på ting til den her forestilling. Jeg er sidenhen blevet uddannet musicalperformer og sidder lidt nu på at resultater, hvor vi er i gang med prøverne til Chibidua. Men jeg tror aldrig, der vil være et tidspunkt i mit liv, hvor jeg ikke vil vende tilbage i påsken til Nyborg og kigge ind til rockmusicalen. Fordi det betyder så meget for mig. Og nu føler jeg mig alene.
Jeg var blandt andet med i rockmusicalen Animal Farm, som vi spillede i 2005. Og egentlig var det slet ikke meningen, at jeg skulle være på scenen, fordi på det tidspunkt, der havde allerede været instruktør i rockmusicalen i et par år. Men vi havde en af de store roller som Svinet Napoleon, som egentlig skulle spilles af min gamle ven Michael Hedam. Og så skete det, at Michael han kunne ikke få fri i påsken i nogle af de dage, hvor vi havde prøver. Og derfor så blev jeg nødt til at springe ind og overtage rollen som en instruktør, der med ret kort tid til. Så det var meget skægt. En af de ting, som jeg for eksempel kan huske, det var, at den sidste aften, der på et tidspunkt, så kommer Marie Krabbe ind, som spiller den her poetiske gris, som skal sige et digt. Bortset fra den sidste aften, der var de så lige et par stykker, der havde valgt at ændre digtet, så det nu hed noget i retning af, vi har en mølle, og den er lidt sølle, for den kan ikke pølle vores mølle, osv. Det var der ikke lige nogen, der sådan havde husket at sige til mig, så det var lidt svært at holde masken til det. Det var noget meget sjovt i gang. Ikke, at det ville gå i dag, det skal jeg skylde mig at sige. Og det var andet. Det gør der jo hele tiden. Hvem gemmer du dig for? Det er svært at forklare. Måske du kan forklare mig det? Jo, det kan vi godt. Kender du Lise Rygklapper? Nej. Nå. Nu vil vi holde en fest, der skulle forene jetsetterne og pinkypokkerne. Det lyder næsten som en tegneserie. Det kunne det vel også godt være. Så mødte jeg en pige. Det er hende, du gemmer dig for? Nej. Vi dansede, og det var vidunderligt. Men det gik ikke. Du danser ikke godt. Det var simpelthen ikke det. Din storebror hedder Michael. Okay. Det er ham, du gemmer dig for? Ja! Han er leder for jetsetterne, og jeg var selv leder for pinkypunkerne. Det er jeg ikke mere. Det var egentlig min mor, der fik mig til at stoppe, og fik et arbejde. Det var egentlig også fint nok. Men jeg føler lidt, at jeg har svigtet mine venner. Se derude. Jeg ser en stejl klippe, og jeg ser, der går der helt alene. Der er kun fuldmånen skær, ligesom i dag. Men jeg er jo her. Pas på, jeg siger dig. Tag dig agt. For hvem? Tag mig agt for hvem? For jetsetterne? For Michael? Tag mig jagt for hvem? Hej, alle jer dejlige rockmusikale mennesker. Søren var med fra Jorden Rundt og ind til Terminal 94 som den sidste. Og Torben har bedt mig om at lige at komme en lille anekdote fra Midtbyen Kåre. Og jeg tror, at det der faldt mig først ind, når jeg tænkte Midtbyen Kåre, det var, at en af aftenerne, der kom jeg til i slutscenen, som jo handlede om, at Jimmy blev stukket ned af Brian. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad Brians karakter hedder. Og så løber jeg over og stikker Brian ned, og så skal jeg råbe Jimmy ud over det hele. Og det troede jeg så, jeg gjorde. Men da jeg kom af scenen, så kom alle folk grinende ned. Fuldstændig, jeg kom ind til mig og sagde, kæft, hvor var det så. Og jeg tænkte, hvad fanden, hvad mener I?
og så viser det sig så. Og så da de sagde det, så kunne jeg godt huske, gud, det var sgu da rigtigt, at jeg havde simpelthen råbt Arvid! Ud over det hele. Så det blev en, det blev der grint i dag, og det er det, jeg husker, jeg husker tydeligt, fordi jeg husker først og fremmest, hvor fantastisk det var at lave rockmusikalen alle 4 år, og hvilket fantastisk sammenhold. Jeg håber, I får en fantastisk aften, og vi vil gerne have været der. Jeg vil gerne have været der. Men vi er her i Amsterdam, og vi skal spille på Paradiso. Selvfølgelig stadig, fordi det var helt fantastisk. Det var en fest. Der var bare masser af dejlige mennesker og virkelig mange udfordringer på scenen. Jeg husker, at vi skulle lære sindssygt svære sange og synge solo. Og så var der en stoledans, som jeg og 2 andre piger skulle lave danse. Det skulle være så lidt fræk i det. Så det var ret grænseoverskridende. Jeg har faktisk lige set nogle billeder netop derfra. Ret grineren. Ser meget ung ud. Det var bare sjovt at være med. Jeg er glad for, at jeg startede så tidligt med at lave masse teater. Jeg sidder lige nu og læser på et stykke, som jeg skal være med i Aarhus Teater Snedronningen. Så på den måde er jeg bare taknemmelig for, at jeg fik lov til at være med i rockmusikalen og en masse andre teatersamlinger. Det er jeg virkelig glad for, det har betydet meget for mig, som nu er fortsat af teatersten, kan man sige. Ja, håber I har en fest, og ha' det godt. Vi ses. Også du vil få din dom, og når du
Gustav Wenzel Most, og I kender mig måske som Marius fra rockmusikalen Nemo 2013. Jeg spillede som sagt den altid salige Marius side om side med Claudia, min gode kristne søster, som blev spillet af Anna-Sophie, som faktisk også er min søster i virkeligheden. Det er lidt sjovt. Nå, men rockmusikalen har betydet rigtig meget for mig, fordi det her med ligesom at komme op og synge og spille, det har hjulpet til med ligesom at komme ud over scenekanten og har været mit afsæt til ligesom at gå videre med sang og gå videre med drama. Og når man ligesom arbejder sammen med en masse mennesker, man sådan ikke rigtig har mødt før, så opstår der nogle gode relationer, og det her sådan venskab og den her tid, man ligesom har haft til at udvikle produktet, det viser sig altså også til sidst, når man fremviser det, fordi det simpelthen bliver så godt. Og jeg har virkelig altså haft en dejlig, konsonerende oplevelse med rockmusikalen Nero. Og der var nogle søde, dejlige instruktører, og de blev aldrig sure. Der var en, der blev sur måske en gang. Jeg ser ikke, hvad han hedder, Jesper Nielsen. Men det var simpelthen fordi, jeg kom til at gå ind under generalprøven i spraglede sokker og med neon selvlysende underbukser under min hvide toga-ting. Og det var rigtig ærgerligt. Men søde var de nu alligevel. Også dig, Jesper. Tak for det godt. Hey, drenge. Hvad siger I? Skal vi ikke bare køre en tur? På en stol? Ja. Prøv at høre. Hvor godt det lyder. Hvor hurtigt jeg leder over det hele. Ja, så er der vel også terninger i bakspejlet. Ja, prøv at mærke det. Ja, okay. Hvor kan vi hen, Bobby? Lad os køre ned i byen. Jamen, jeg er lige glad. Vi skal bare ud og køre. Vent lige på mig. Jeg skal også noget. Anna, hvis du skal med, så skal det kraftedeme med dig nu! Ja. Lad os så starte svingen. Vroom, så kører vi. Wow! Hold kæft, hvor kører det godt! Prøv at dreje til venstre herovre. Wow! Hold kæft, det er lige nu. Kør lige ind til siden. Hej, Pia. Hvad er sammen? Skal I være ude og køre en tur? Der er altså masser af plads her på bagsædet. Så kan det også bare være helt lige meget. Hør! Tak, hør! Kvilling. Hey, drenge. Kan vi ikke køre ind i drive-in? Jeg skulle være valgt sulten. Jo, jeg kender ikke nogen lige rundt om hjørnet. Bare det så længe. Prøv lige at se, jeg kommer ud. Nu kommer. Tak. Jeg er fanget, jeg skal lige hen. Nå. Drenge, vi har sgu ikke penge nok. Hvad siger du? Vi har ikke penge nok. Har vi ikke penge nok, så kører vi! Er det din mormor? Kom. Og gør klart, når det bliver grøn. Rød. Gud, grøn, grøn. Glædeligt jubilæum her fra Kelsen. Jeg har en bekendtgørelse. Dengang vi spillede Hemmeligheder og Løgne,
er der en scene, hvor jeg skulle presse en bums ud. Den bums, det var en Troels Persson, han fik lavet ud af bobleplast og brylcreme. Men om fredagen, der, som traditionen troede, der skulle det være lidt vildere. Så der puttede vi dyresæd i den der bums fra en gris. Og senere på aftenen, der kom Ulrik Skødt op og gav mig hånden og sagde, at det var fantastisk. Drømte den kone lige ansigtet med bumsen, og det grinede mig alle sammen. Ja, så undskyld. Og god aften. Som dig, der ville gøre godt. Tror du, du kan holde dig fra flasken? Nej, tag en øl og gør så ligesom os. Hvis du vil forsøge, ja, så gør det. Men vi vil ikke prøve at stoppe dig. Jeg skal fortælle jer lidt om Handling skaber forvandling. I Handling skaber forvandling spillede jeg en dreng, der hedder Lasse, som forelskede sig i en lidt tyk pige, spillet af Sara Ortmann, som faktisk også var min kæreste dengang, så det var jo lidt specielt. Alt det her med at spille skuespil, det blev for mit vedkommende meget, meget hurtigt lagt på hylden. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg skulle bare tilbage i bandet i rockmusikalsene og spille noget musik. Det var vist ret godt, tror jeg. Sidenhen har jeg været med til at komponere numre til 8 forestillinger i Nyborg Ungdomsskoles rockmusikal. Og det har været et fremragende samarbejde, jeg har været med i sammen med de andre lærere og instruktører i Nyborg Ungdomsskoles rockmusikal. Og jeg mødte en masse fremragende og dygtige elever igennem de her musicals her. Her til sidst så vil jeg lige ønske jer alle sammen en hyggelig aften. Og tak for en masse gode oplevelser. Hej.
Vinters Tille var et ord, der står klart for mig i rockmusicalen. Jeg lærte en masse fantastiske mennesker at kende, og det var den sidste rockmusical, jeg var i på scenen, inden jeg rejste til Australien i 4 år. Og jamen, og det var en kæmpe, kæmpe scene. Første gang den var så stor i hvert fald. Jeg ved ikke, om den har været stor siden heller. Og den lærte mig at blive glad for at bygge scener, og har gjort det senere på Nyborg også. Og jeg vil sige, det sjoveste, jeg kan huske fra Vinters Tinde, var Toke, der sidste aften brød ud i en vild elektrisk boogie, mens vi var ved i en helt alvorlig scene. Glemmer det aldrig. Jeg smiler stadig ved tanken. Have en god aften, og det var Vinters Tinde.
Første rockmusikal klart er at være med til at skabe en tradition i Nyborg, hvor unge mennesker har mulighed for at komme og spille teater, musik, danse, synge og i det taget prøve livet som skuespiller, uden at gå til en svær optagelsesprøve. Det er heldigvis en tradition, der er blevet holdt fast i, og det er blevet søgt som aldrig før, så nu skal man være hurtig for at være med på det. Derudover er jo stolt og glad for at være den musikinstruktør, der fandt på, at alt skulle være hjemmekomponeret. Ja, det har I også holdt fast i, og hands up for det. Det er super sejt gået, og tillykke med de 25 år til alle, der har været med i rockmusikken. Og pas godt på det, for det er virkelig et godt aften for Nyborg. Hej, god aften og god fest. Mandhorn! Det ligner da grangivet med et skræve. Et skræve. Jenny, kan du fortælle mig, hvorfor det var, vi meldte os til rockmusical? Det var da for at finde mænder. Og hvorfor skal vi altid lede efter de dumme mænder? Det er da fordi... Ved du ikke det? Altså, jeg troede, det var fordi, de havde sådan en. Sådan en som mændene har, og som damerne ikke har. Hvad er det for noget? Jeg har faktisk en i tasken. Har du ikke i tasken? Ja. Må se? Ej, Jenny, det går ikke. Vis mig. Jenny, vis mig. Jenny! Vis mig den! Vis mig den! Okay, men du må bare ikke slå! Ja, vis mig den! Det er jo bare en hammer. Jamen, jeg tænkte, hvis vi nu skulle hænge nogle billeder op. Hæng lige på. Hej. Mænder, de kan godt være lidt kriminelle. Oh.
tager mandhornet, og så kommer alle midterne. Der sker jo ikke. Det er nok fordi, du kaster op hele tiden, jo! Nu blæser jeg mandhornet en gang til. Nej! Men det er jo lige min største her. Op der ved! Det er bare spejderen. Jeg tager den af, de leder, hvis det til det, så kan du høre havet rosen. Se det fra den nye side, Jenny. Vi kan altid score lille Nikolaj. Er det rigtigt? Jeg er for forestillingen Caribbean, hvor jeg var med. Lige nu sidder jeg nede i min garderobe på Fredericia Teater, fordi jeg er på scenetjeneste og laver forestillingen Shubidua, fordi jeg går til daglig på Musical Akademiet. Og jeg er helt sikker på, at jeg var aldrig nogensinde kommet hertil, hvor jeg er i dag, hvis ikke det havde været for ungdomsskolen og rockmusikalen og alle de ting, som jeg har fået med derfra, og især for forestillingen Caribbean, hvor det er første gang, at jeg får en stor rolle, jeg får lov til at spille. Og I ved alle sammen, der er her i aften, hvor særligt det er at være med og være en del af sådan et fællesskab. Og det er jo bare fantastisk, at vi kan samles og fejre det. Jeg har i hvert fald været meget, meget glad for alt det, som det har givet mig. Og jeg er glad for, at det har ført mig derhen, hvor jeg er den dag i dag. Så det var ordene. Ha' en god aften. Til det svært lige at huske. Stort tillykke med de 25 års jubilæum. Det er jo fantastisk, at I efter så mange år stadigvæk er voldsomt populære i Viborg, og at rigtig mange unge mennesker gerne vil være en del af Viborg.
var virkelig en ny begyndelse. Det var et år, hvor mange af de gamle rockmusikere var stoppet, og der var et helt nyt kul af unge rockmusikere og skuespillere, som gerne ville stå på scenen. Det var andet år, jeg var med, så det var faktisk sjovt for mig at få lov til at være en af de gamle. Selvom jeg kun havde været med et år før. Det, der slår mig som en af rockmusikernes allerstørste styrker, er, at I formår at skabe venskaber på kryds og tværs af folkeskoler og aldersgrupper og køn. Mange af de mennesker, som jeg lærte rockmusikeren dengang, er stadig rigtig gode venner med. Og har meget tæt kontakt med stadigvæk. Så det er jeg er rigtig glad for. Kan I have en rigtig god fest alle sammen. Hej hej.
Freaks i år 2000 og et eller andet. Det, der var meget kendetegnende ved Freaks, det var, at den var ufattelig lang, og så var det en syg forestilling. Der var, jamen, der var homoseksuelle, der piskede hinanden, og der kunne det da godt være, at jeg var en af dem. Så det, som der var fantastisk, sindssygt ved forestillingen, det var, at instruktørerne, de klædte mig ud som drag queen lady diva. De gav mig rygbåde med, som jeg op på. Og så samtidig så troede de, at jeg var moden nok til at kontrollere det at have en pisk. Jeg tror, der er rimelig mange, som der er rimelig ked af, at jeg havde den pisk. Undskyld. Agtigt. Og så er der ham der, Jesper Nielsen. Hvad er det med ham? Ja, hvad? Ja, Jesper Nielsen, han var en af de bedste instruktører, jeg nogensinde har set. Jesper er en af dem, der altid hjælper og er rigtig sød. Jesper Nielsen, han er måske en af verdens bedste mennesker. Og det kunne jo også være, at jeg skulle have pisket ham lidt rundt i manegen, så hans røv også blev af kerneleder. Det var da guddommeligt. Guddommeligt? Ah, pis, jeg troede jo, det var noget med satan. Hej så, jeg hedder Mikkel, og jeg har lovet at lave en lille videovisning for rockmusikalen Valkyrie. Jeg har altid været enormt glad for at lave rockmusikal, og det har betydet utrolig meget i mit liv og gør det stadigvæk. En af de ting, der har fyldt rigtig meget, mens jeg har lavet rockmusikal, det har været mit hår, fordi mit hår simpelthen har forandret sig så meget, mens jeg har lavet rockmusikal. Jeg har fået mindre og mindre af det. Jeg har prøvet at lave sådan en lille tegning her for jer, så I kan se, hvor meget det i virkeligheden har forandret sig. Her er vi i 2009. Hvor jeg har en virkelig flot, stor, sådan respektindgydende bong, ikke? Som virkelig sådan indgyder til respekt. Så gik det lidt tid, og så fik jeg det, vi i Ulve-team kaldte for hjelmen. Det vil sige, det var Jesper Nielsen, der fik døbt det, og det kaldte alle. Den jo så resten af tiden der. Og så fik vi her i Valkyrie det, som kaldte den døde anerøv, som ligesom var sådan et stykke hår, der hang ned sådan på den her måde, sådan meget flot og elegant. Og skygget for øjnene. Og så er det last der her, hvor jeg har fået lidt mere til forladeligt hår, men hvor der så til gengæld heller ikke var så meget af tilbage. Ja, det var sgu nok det. Som dig i det.
Det er rigtig godt. Det er det med, at stemningen er lidt underlig, fordi der er en, der er lidt springende jo. Ja. Ja, det er det. Jeg tror, jeg altid vil være med. Det er ikke en sammenhæng. Jeg bare... Morten, han krømper. Det er jo aldrig. Nej, aldrig. Aldrig. Det var altså ikke lidt værd, så ikke det. Det er jo mange år siden, de har også nede hængt, så de har været nede og hængt tøj til mig nede i kælderen og sådan noget. Jeg kunne ikke passe på skid af det. Det var meget sjovt. Jesper, han kom, vi skal have nogle sorte jakker på senere, så kom han med, jeg ved ikke, 10-15 stykker og sådan noget der.
Vi var alle sammen lige så snart, fik den på, så sad min arm sådan her. Så var det jo, jeg må virkelig kigge min poser med gammelt tøj igennem, for at se, om der ikke var en sort jakke, der kunne passe. For helvede. Det er sgu skide godt, at rigtig mange har været med. Det er søndag, der er flere. Ja, lige. Det er også dejligt. Fældig. Ja, der er en fester. Ja, der er en fester. Er det penge til? Er du det? Ja, det er der vel. Ja, der er, hvad hedder det, Jimbo Rocks eller noget. Ja, ja, det er det også. Hey, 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 du. Thank you.
Yeah.
Der er også en, der spiller fodbold. Hej. Hej.
Titanic, som foregik nede på havnen på en færge. Og jeg meldte mig til i sin tid for at være en del af et fællesskab og være kreativ. Og sikkert også på grund af, at jeg havde hørt, at der var en masse piger med. Jeg husker specielt en dag, hvor jeg skulle på scenen, og jeg var altid meget nervøs. Og jeg går ind, og jeg vælter det meste af de kulisser, at der nu var, og publikum grinede af mig. Og det var meget pinligt. Det var det. Men jeg vil bare sige tillykke med jubilæet, og tak fordi, at... Diskoteker og popper i festival. Ja, her er unge samlet både nat og dag. Hvad fanden er det ikke slut nu, det her lort, eller hvad? Velkommen til KOS. KOS, jeg skal kraftedeme ikke have mere KOS. Jeg skal lave det helt blå. Jeg sagde KOS, og det er mig, der er guiden, Leila. Er Leila lidt på tåret, eller hvad? Nej. Jamen, hvad fanden er det her for noget, man kan komme ud fra helvede? Ja, vi er lige startet på anden halvdel af showet. Det er pisselig ikke med, men prøv at jeg giver kraft ind med mig for helvede. Gå ud og hænger mig af for noget lort. Hvad fanden er I? Prøv at der skulle lige lidt til at varme op på, så ses vi sgu bag ved, drengene. Værsgo. For helvede bliver min bøn. Og for helvede. Som man jo siger. Jeg har fået den tvivlsomme ære at præsentere Rejsen til Kaos fra 1997. Og jeg må sige, det var en fantastisk rockmusical, som på mange måder har lagt fundamentet for, hvem jeg er i dag. Det var vilde Amazonaskvinder. Det var ballondans. Det var kaninpiller og rejst flag. Det var Morten Venegård i bar mave, og så var det Thomas Atesa som outstanding nerd. Kun overgået af mig selv året efter. Så var det også året, hvor elstyrlogen måtte se sig detroniseret af den brune stjerne. Silvan? Silvan! Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kunne være der i aften. Men jeg føler måske alligevel, at jeg er der lidt. For når man først har fået rockmusicalånden ind under huden, så bliver den der for altid. Og det er jo det, der er så fedt. Kan I have en god aften? Natten falder tungt og sort. Håbet og lyset svinder bort, men der i horisonten, der aner vi et glimt, og når vi står ved fronten, så bliver det ikke nemt. Men vi må trodse død og smerte, for at redde Torbens hjerte. Klokken falder i slag, et skæbnevalg på den yderste dag. Er vi kun den feje møg, eller er vi det modige legetøj? Jeg vil, vi kan, hvis alle mand står sammen i røg og damp. Så hør mit kald, nu er træft dit valg.
legetøjsforhandler Torben Hansen i den sidste rockmusikal, rockmusikal nummer 25, som hed Torbens Hjerte. Tænk sig at få opkaldt en rockmusikal efter sig. Nogen de får opkaldt en vej efter sig. Jeg fik hele rockmusikal opkaldt efter mig. Jeg blev både glad og skræmt. Glad på grund af, at jeg oplevede det som en stor anerkendelse for mit arbejde igennem 22 år i rockmusikalen. Skræmt på grund af, at jeg lige pludselig skulle stå på scenen i lyset. Noget jeg faktisk ikke har rigtig har gjort, men jeg har sørget for, at så mange andre unge mennesker har kommet til at gøre. Men da jeg så kom til det første øvegang, der skulle jeg øve sammen med en dygtig ung skuespiller, det her Anders. Jeg var faktisk rigtig nervøs, fordi jeg tænkte, hold da, han er rigtig dygtig. Men det viser også, at han synes, at det var rigtig svært på grund af, at han skulle spille over for mig. Men i bund og grund, så gik det jo faktisk meget godt. De synes, at jeg improviserer måske lige lidt meget. Jeg synes, det var fantastisk at være på scenen bagved og kunne se, hvordan alle de unge mennesker arbejder sammen i én organisme. Det var helt fantastisk at se, hvor meget de hjalp hinanden. Vi hjalp hinanden. Jeg prøvede også at hjælpe til at prøve at være en del af det på den måde, man skal være bagved. Hele tiden være parat til at flytte sig lidt for en og hjælpe nogen. For eksempel var der en cowboy fra Ullerslev, som jeg kunne se fra starten med min mange års erfaring. Han var lidt bange for, at han ikke kunne præstere det, han skulle. Jeg kunne jo tydeligt se, at han kunne præstere, men han troede ikke så meget på det selv. Så ham tog jeg lidt under mine vinger og fortalte ham, at jeg synes, han var rigtig god. Gav ham noget thumbs up og sådan. Og det endte jo også med, at han blev rigtig, rigtig fint. Han præsterede det, han skulle, og han nød at præstere det, han skulle. Og han fandt også ud af, at andre lagde mærke til, at han faktisk var rigtig god. Og det er vel egentlig det, rockmusicalen handler om. Tillykke til rockmusicalen. Som vi har samme ven. En mand der engang er
så blid og dog så voldelig. Den mand, der råber mareridt, men også poesi. Hvem er det mand? Hvem er Halfdan? Ja, hvem er han? Fra Korsets Kriger, hvor vi en aften spillede en forestilling, hvor jeg i en af scenerne, som var exceptionelt modbydelig, skulle have samleje med et lig, og hvor forestillingen blev stoppet, fordi en publikum var besvimet. Og vi blev alle sammen eskorteret ud til garderoben, og jeg var selvfølgelig forfærdet, jeg håber. Var først bange, fordi at jeg nødig ville have, at der var sket publikum og noget, men jeg tog også mig selv i og tænkte, hold da kæft, det måtte have været en god scene. Heldigvis kom publikummeren ikke noget til. Det gode ved det er, at jeg virkelig fik lyst til at lave teater resten af mit liv. Så tak for det. Rock musicalen. We'll be right back.
Maratondansen er den første forestilling i rockmusikalen, jeg har været med i. Og det var så første gang, jeg fik lov til at spille iskold og beregnende mokke. Og fandt ud af, at det var jeg faktisk ret god til. Det var også den forestilling, hvor jeg for første og eneste gang er kommet til skade på scenen. Jeg forstod min fod og måtte humpe ud. Og jeg tror nok ikke, der var nogen fra publikum, der lagde mærke til, at det ikke var en del af stykket. Og det var så også i den forbindelse, at jeg for første og eneste gang har haft en såkaldt stand-in, som skulle spille mig et par dage, mens jeg lå med foden oppe. Og det var også første gang, jeg fandt ud af, hvor skilleret jeg egentlig bliver, når jeg får for meget at drikke. Fordi afskedsfesten blev optaget på filmen, og pludselig toner jeg frem i en øm udgave af Summer of 69 med flakkende blik. Det var ikke specielt flatterende at se på, men dog en oplevelse. Og sidst, men ikke mindst, så var det jo også under maratondansen, at jeg mødte min første store kærlighed og blev kærester med ham. Så rockmusikalen har, som for så mange andre, været en stor fornøjelse for mig at deltage i. Og jeg er helt sikkert med jer i tankerne på den her aften. Kan I hygge jer alle sammen? Fornemmelse inde i kroppen, altså virkelig været utilpas og haft kvalme og altså faktisk haft det virkelig dårligt, og jeg tænker faktisk, at det har noget med det at gøre. Tror du, vi kan gøre noget ved det? Liebe, vi skal have kontakt til den anden side. Moren er død af en hjerneblødning. Liebe, jeg fornemmer noget med din mors hoved. Din mor er død af en hjerneblødning. Ja. Det er rigtigt. Og Liv, din mor hed Helle. Ja, hun hed Helle. Fuck. Helle Fuck. Nej, hun hed ikke Helle Fuck. Internetforbindelsen er røget. Forbindelsen mellem ånden og jeg er røget. Det må være et kabel. Digt, Esmeralda, digt! Liv, din mor siger, du skal huske at spise dine grøntsager. Det kan være meget, meget sundt. Jamen, det er rigtigt. Det sagde mor altid. Og Liv, din mor siger også, du må ikke gå for dig. Det kan være meget, meget farligt. Ja, hun var meget fornuftig. Det er rigtigt. Og Liv, din mor siger også, du skal huske at vaske dine hænder, når du har været på toilet. Vaske mine hænder? Ja! Jamen, jeg har jo ikke nogen hænder. Jeg har overhovedet ikke nogen hænder. Altså, hvad er det her for et sted? Nej, det må du ikke skylde. Helt ærligt. Undskyld. Ånderne siger undskyld. Jeg er noget hjemme. Jeg fik to roller. Den ene var Amanda. Og den anden, der ligesom var min officielle rolle, Amanda. Og den anden var en birolle, som var en hulekvinde. Og der var ikke nogen af de her roller, som sagde mig noget overhovedet. Instruktøren havde glemt at skrive Amanda i personbeskrivelsen. Og hulekvinden fik jeg overlagt med ordene. Det skulle egentlig være spillet af en dreng, men nu går han.
Det vidste jeg ikke, hvad jeg skulle tage. Men jeg blev rigtig glad for de her to roller. Jeg ville ikke bytte dem for noget nu. Jeg blev så glad, så jeg faktisk ødelagde det i min knæ. Og var nødt til at gå til fysioterapeut i et halvt år. Mere end et halvt år faktisk. Bagefter, fordi jeg havde lavet et eller andet. Men jeg synes, alle skal have lov til at være med i en rockmusical. Det er virkelig helt fantastisk. Jeg havde svært ved at tage efter skole, fordi så ville jeg gå glip af et år. Så jeg ved med 100%, at jeg skal ud med igen. Velkommen alle sammen til mit fantastiske værk. Jeg har en plan, fremtidens liv, for alt i verden er det det vil blive. Ingen tid til demokrati, de gamle tider, de er forbi. Teknologien vil vise vej, vejen frem for dig og mig. Jeg har alt, hvad du begærer, bare vent, det vil, det vil. Dr. Digital, det er mig, ja, yeah. Dr. Digital. Det er mig, ja, yeah. Hvis du vil, så kom bare på med. Tag handsken på, så tager vi afsted. Alt det går, som du vil. Hvis bare du forstår det, at det jeg også vil. Ingen tid til slemt igen. De svage, de får en kold spændt vand. Følelser, de er på sind. Viden og magt, det er det, der skal til. Dr. Digital. Det er mig, ja, yeah. Dr. Digital. Det er mig, ja, yeah. Det er mig. Det er mig. Det er mig. Det er mig. Hvis du går og tænker på, hvor langt i livet man kan nå. Blot sig til, så lukker jeg dig ind i min verden. Og du skal komme med dig ind. Inden for muren er der ingen plads. Til tårer, sinker, brøvl og gas. Der går det stærkt, vi har folk der vil. Frem i livet, og det er det der skal til. Dr. Digital. Det er mig. Ja. Dr. Digital. Det er mig. Ja, ja. Det er mig. Det er mig. Det er mig. Det er mig. Hvis nogen synes, at jeg er en pion, sørger jeg for, at de får et chok. For jeg har magt og energi nok til at styre over landets top 10. Spørger jeg alle, de gros for mig. Jeg giver en fuck for dig og dig. For alting kommer og alting dår. Det er der digitalt svært. Den består og der er digitalt. Det er mig. Ja. Det er mig, ja. Det er mig. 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 Musikalen for første gang i 1995, hvor vi spillede Cyberzone. Jeg blev bedt om at fortælle en anekdote fra mit første år i rockmusikalen, og jeg kan komme på rigtig mange sjove anekdoter. Vi lavede så meget sjov, vi lavede dengang. Jeg tror, i stedet for, at jeg vil fremhæve den røde tråd, som ligesom går igennem alle de historier, fra ikke bare fra det første år, men fra hele min tid i rockmusikalen, og det må være sammenholdet, fællesskabet, ånden, der ligesom gennemsyrede det hele, og som gjorde det til en helt unik oplevelse, som fylder en stor del af mit hjerte i dag, og som har skabt grobund for nogle af de bedste venner, jeg har i dag. Med det vil jeg ønske jer en rigtig god forestilling og en rigtig god jubilæumsfest efterfølgende. Come here, you.
Jeg skal fortælle lidt om rockmusikalen Spice for Christ. Det var den første rockmusikal, jeg var med i. Jeg havde fået lov til at være med et år for tidligt, så jeg var lige fyldt 13 år. Men det gjorde egentlig noget, fordi at folk var rigtig søde og gode til at tage imod mig, selvom jeg var klar på den yngste, og de fleste var meget ældre end mig, så det var egentlig okay. Men så en af de første gange, jeg tror det var tredje gang, så skulle vi ligesom lade hinanden lidt bedre kende, og det foregik så ved, at vi en og en foran de andre skulle være i forskellige sexstillinger. Så første gang jeg mødte Sofie Vedkær, var med hovedet nede i skridtet på hende. Nu er det jo sådan, at vi hele tiden arbejder med det nye rockmusikal. Det foregår jo nærmest hele året. Så derfor er vi også i gang med den 26. forestilling. Og vi synes lige, at vi skulle have en sang derfra. Har min
lang tid siden jeg snakkede bagved. Og så kommer jeg bare lige til at tænke på, hvad var det egentlig, altså hvad er det egentlig, der gør, at rockmusicalen er så speciel? Hvorfor var I med altså den gang? Altså hvad? Det er jo fordi, at man er med til at skabe noget her. Altså man får så sindssygt mange gode kammerater, og det er virkelig godt fællesskab, hvor man er, altså man er ligesom en del af noget. Ja, det er fint. Det kan man få alle mulige steder. Altså det er jo ikke noget sådan. Altså hvad er nu der er så specielt ved lignagtigt? Rock musicalen, og så det er fedt gang. Ja. Biologibogen. Altså, I ved, der har altid været overfodet af piger i rockmusikalen, ikke? Ja. Og tilbage for 25 år siden, da rockmusikalen startede, der startede Torben Hansen en bog og skrev om pigernes anatomi. Ja. Vidste ikke det? Og med den her bog, kan vi løse alle kvindens mysterier. Med den her bog, kan vi få magten over vagina! Vagina! Yeah! Så I kan se, det her er sjovt, en ABC. Tiden er inde, stil jer klar. Det er en kvinde, og hun er bare. Og det er kun side 1, hvad vi kan lide at lære. Ja, når du tilder, vi vil have mere og mere. Landsbjerg 2012, og det var en fantastisk oplevelse, også meget hård. Og hun sagde det, fordi jeg havde en rolle i Italien, hvor jeg havde valgt, at han skulle have det karaktertræk, at han hele tiden så sådan her ud under alle omstændighederne. Lige meget hvad han følte, lige meget hvad der skete, sådan sådan her. Og det gør meget smart, hvis man ikke er den bedste skuespiller,
bare have et fast udtryk. Men det gjorde sig også under mange af de her fælles scener her, hvor vi måske øvede den fem gange i træk, at min overlæge simpelthen gik i kramle. Det var ikke så fedt. Men der er en ting, jeg så har fået ud af det, udover en masse venskaber, er, at jeg kan simpelthen bruge sådan her i dagvis, uden at min overlæge kramle. Det er også meget federe af den her. Kærlighed er livets største magt.
1994. Det var den tredje forestilling, jeg var med i, vil jeg nok mene. Og den handler om Franz og Heinz, som flygter fra 1. verdenskrig. Gennem terminalen ryger de frem og tilbage i tiden og møder mange sjove mennesker, uhyggelige mennesker, magtbegærende mennesker og glade mennesker. Jeg husker specielt på et tidspunkt, der Arvid og jeg selv, vi er Harry Christenær, som laver en god lille fest i en scene, og det er egentlig meget skægt. Og så husker jeg den allersidste forestilling, der er der en, der har iført sig en sovepose, og i den sidste terminal, der kommer han hoppende hen over scenen og næsten jager folk væk. Ja. Og jeg var med i den musical, som der hed 1980. Det var helt vildt fedt at være med. Det var første gang, jeg prøvede at være med i sådan et rigtigt teaterstykke. Og så var det bare fedt, det var en musical, fordi jeg elsker at synge. Så det var super fedt. Så ud over det, så vil jeg bare sige kæmpestort tillykke med jubilæet. Og ja, ha' det godt alle sammen. Hej hej. Ingenting har. Her er vi en stille bøl. Og man er like, så lille tø. Der mor far går fortvivlet rundt. Thank you.
Yeah.